prøvet det? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det var et ja. En gang. 2 gange. Velkommen til Investigators. Ja. Jeg hedder Benjamin, det er Nicolas. I dag der skal vi tale om noget fra Norge, som dog ikke er skam, Sverige. men måske er det skamfyldt. Det er nemlig den norske narkotika snus. Nå. Jeg kender ret mange, der tager snus. Jamen, det er tobak i en lille pose, man sætter under overlæben her. Hvad får du ud af det? Det er nikotinskæv for det første. Langt mere end cigaretter. Er det ikke bare ligesom cigaretter, bare uden det er usundt? Generelt må det konkluderes, at snus er ca. 90% mindre skadelig end røgtobak. What? Dog er snus stadig ulovligt i Danmark, og det synes vi. At det er bare unfair over for cigaretter. Unfair over på cigaretter. Danmark er snus mest udbredt blandt unge mænd. 12% af de 16-25-årige mænd bruger snus. Hvorfor er det kun mænd? Jeg ved ikke. Det er ikke så sexet med sådan en snus op over læben. Og man skal hele tiden spytte, når man har det i. Der er sådan en lille spytholder oven i snuspakker. Bruger man ikke den til at lægge de gamle snus i? Jo, det gør man. Hvis man bruger det rigtigt. Mundsnusen blev for alvor populær i 1810-1840 i Sverige. Numsesnusen er stadig ikke helt populær endnu. Jeg synes, at vi skal gå ud og finde ud af, hvor svært det er at få fat på, fordi det er ulovligt, og om det så vil være nemmere bare at lovliggøre det. Lad os gøre det. Jeg kender en, som ved, hvor man kan få snus. Ikke på at tage fat i ham. Jeg synes, vi skal gå her tilbage, bagefter vi har fået fat på det, og prøve det. Kan du få fat på ham nu? Lad os ringe til ham. Vi er gået hernede i kælderen, hvor vi laver alle vores hemmelige telefonopkald. Hallo? Hey, er det Valdemar? Ja. Hej, jeg har fået dit nummer igennem en ven. Jeg har hørt, at du ved, hvor man kan skaffe snus hen. Så jeg er sådan lidt nervøs for, jeg hører, det er ulovligt. Hvad det hedder på Frederiksberg. Der ligger et sted, der hedder Candy-kiosken. Inde i det her sted, der kan du få noget, der hedder Siberia. Og det er simpelthen... Sygt. Okay, er det godt? Det er stærke sager, det skal jeg sige dig. Det er altså sådan, kun for trænet, vil jeg sige. Gå for den, mand. Jeg siger tak. Det er fedt. Jeg glæder mig til at prøve det. Intet problem. Vi snakkes. Yes. Det gør vi. Eller, nej, det gør vi ikke. Nej, det gør vi nok ikke. Godt. Hey. Så vi skal ud til Candy-kiosken på Frederiksberg, hvor vi kan få Siberia. Det bliver rigtig godt. Nicolas! Nu skal Benjamin og jeg ud og se, om vi kan få fat på noget af det her snus her. Og vi har fået et clue, der hedder Candy-kiosken på Frederiksberg. Så bruger vi vores Batmobil, Investigatornes raket. Den kan simpelthen komme lige så hurtigt frem og lige så hurtigt væk igen, hvis der sker noget, som ikke skal ske. So seductive. Vi kører ud mod Candy-kiosk. Vi er Investigators. Vi vil have Siberia snus, og vi vil have et nikotin-rus. Der er ikke noget lige i syne her. Skal vi høre, om jeg har noget sibirisk snus? Det har vi ikke. Det har jeg ikke. De hedder intet Siberia. En masse andet. Tykketobak, som de kalder det, i stedet for snus. Men vi kommer ind, og vi stiller nogle spørgsmål ind til snus, som de ikke vil svare på. Men inden jeg gik derind, der så jeg et køleskab, som vi ikke vil åbne nu, fyldt med snus, hvor der var Siberia. Så det vi tænker, det er, at de simpelthen har fået øje på, at vi har haft kamera med, og så vil de ikke svare på spørgsmål. Så vi er i stor fare lige nu i hvert fald. Ja, der er i gang nogle ulovligheder her. Vi fik ikke snus. Nej. Vi fik is. Vi har fået et clue nede på kiosk 52, og med de har Siberia snus. Så det er der, hvor vi vil ramme nu. Så jeg tænker, I venter her, og så går vi over. So seductive. Sådan, så var vi der. Siberia. Stærkeste snus i Danmark. Skal vi gå hjem og prøve at se, hvordan det fungerer? Investigators. Følg med. Så er vi ude og købe Siberia snus. Den stærkeste snus, der findes. Extremely strong. Vi skal have de her små poser op under gummerne, for at se, hvordan det her stærke snus, det virker. Og hvorfor folk, de er så fuldstændig tossede med snus. En af de her snusposer svarer til 43 cigaretter. Skal vi prøve at se, hvem der kan have det længst tid i? Vi er klar. Ja. Klar til at den Så her. lad os, Og vi får at se, hvem der kan have den i længst tid. Ej. Det er virkelig koldt. Shit. Det går helt op i øjnene. Men du kan ikke mærke nikotin endnu. Jo. Ej, det går det allerede nu, kan du?
Det kan jeg ikke. Det er som, jeg har mit hjerte i min mund lige nu. Det er lækkert. Er det lækkert? Ja, det er virkelig godt. Det er rart, at blive sådan helt afslappet og lidt svimmel. Jeg vil gerne bare ligge i en seng lige nu. Så bare ligge og slappe af. Nok ikke lige blod til hovedet. Hvad er dødstallet af det her? Det er meget højt. Jeg tror, det er meget højt. Taber du? Jeg taber. Du kan ikke mere? Nej. Her er det Nu sådan... lugter du bare fucking dårligt. Lugter jeg dårligt? Ja. Føj. Har du kørt din tunge op? Ja. Fuck, det er klart. Det er helt vildt klamt. Det er helt vildt nøgen. Prøv at se. Alt det her, det har vi oppe i. Ja, gummerne. Ja. Nu har jeg faktisk fået det lidt dårligt. Nej. Det sidder lige i lappen her, pandelappen. Ja. Vi vil finde ud af, om snus egentlig burde lovliggøres. Og nikotin er jo tilladt i Danmark igennem cigaretter, men hvorfor er det så ikke det gennem snus? Følg med på Investigators. Nej, jeg har virkelig det ringe. Investigators.